Jeg glæder mig meget til at skulle besøge jer i Sankt Hans menighed den 2. juni til en samling, hvor jeg har lovet at fortælle noget om gæstfrihed. Gæstfrihed er et begreb, som har betydet kolossalt meget for mig i mit arbejde som præst her på Vesterbro gennem de efterhånden 23 år, jeg har boet her i sognet. Det er et begreb, som har nogle meget dybe bibelske rødder. En række beretninger i både Gamle og Nye Testamente har det her tema af Herren, der sætter stævne i mødet med den fremmede. Men så er der også et begreb, som har en stor praktisk relevans, og det handler om den selvforståelse, vi har som kirke i forhold til vores omverden. At vi ikke er et fort, der sådan skal forsvare os selv, men at vi er et sted, der byder ind og rækker ud. For i gæstfrihed, der ligger også tanken om, at vi ikke bare skal være værter, vi skal også ud og gæste og lade andre være værter. Og alt det her, det vil jeg meget se frem til at skulle fortælle jer om og tale med jer om til mødet den 2. juni. Vi ses.